Så nu har vi snakket en del om, hvordan man får alignet sekvenserne, og som I så er det altså et problem, man ikke kan løse perfekt, men vi har nogle metoder, som fungerer okay, lader det til. En af de ting, man kan bruge multiple alignments til, det er, at man kan bruge dem som udgangspunkt for at lave phylogenetiske træer, evolutionære træer. Og det vil jeg fortælle jer lidt om nu, hvordan man gør det ud fra sekvensdata. Og det er sådan set mit dagjob. Jeg leder det, der hedder molekylær evolutionsgruppen, hvor vi forsker i forskellige aspekter af evolution. Specielt evolution af patogene organismer. Der er jo mange patogene organismer, som malaria, HIV og hvad har vi, som faktisk bruger evolution som den måde, de slipper væk fra henholdsvis immunsystemet og også den medicin, vi smider efter dem. Så evolution har en direkte betydning for, hvordan vi har tænkt os at bekæmpe mange patogene organismer. Her vil jeg give en hurtig indføring i, hvordan man ud fra sekvenser laver phylogenetiske træer, og hvad man eventuelt kan bruge det til. Og før vi kommer i gang med selve metoderne, så er der lige noget terminologi og nogle idéer, jeg gerne vil have på plads. Så for det første, et evolutionært eller phylogenetisk træ, det tegner vi i bioinformatikken typisk som sådan i virkeligheden en graf her. Der er nogle knudepunkter, nogle nodes, og så er der nogle grene imellem. De knuder, der ligger yderst på grenene, dem vi også kalder for blade, det svarer som regel til nulevende organismer. Vi har nogle nulevende organismer herude, som på en eller anden måde er relateret. De knuder, der ligger inde i træet, de svarer til forfædre eller hypotetiske forfædre, fordi vi har jo ikke data direkte for dem her, i hvert fald som regel ikke, men vi kan gå ud fra, at et stykke tilbage i tiden, så har hvert par af nulevende organismer haft en eller anden forfar, hvis vi fortsætter langt nok tilbage. Og jo længere man kommer tilbage, jo finder vi til sidst forfaren til alle de nulevende organismer, vi kigger på. Den most recent common ancestor, som det også hedder. Det vil udgøre roden i sådan et træ her. Det ældste punkt i træet. Træer, som vi plejer at kigge på dem, de er tit det, der på engelsk hedder bifurcating. Jeg ved ikke, om bifurkerende eller tvedelende er en god oversættelse, men ideen er, fra hver intern knudepunkt, der går der to grene ud. Og grunden til, at de fleste træer, vi kigger på, ser sådan ud, det er, fordi det er som regel sådan en evolution foregår. Man har en population af organismer, og ud fra den kommer der to nye arter. Og det foregår som regel på den måde, at populationen af organismer bliver delt af en eller anden geografisk ting, for eksempel. Vi har eksemplet med chimpanser og bonoboer i Afrika, som er på hver deres side af Kongofloden, for eksempel. Først har vi en population af organismer, der bliver delt. Det er stadigvæk samme art. Men hvis de ellers ikke har nogen udveksling af genetisk materiale, så hvis man venter længe nok, så vil de være drevet eller måske have tilpasset sig til deres nye omgivelser, sådan at de efterhånden ikke længere kan få fertilt afkom med den oprindelige population. Og så har vi to nye arter. Det er sådan en artsdannelse, det meste af tiden sker i hvert fald. Så det vil sige, at meste artsdannelse foregår ved, at en population bliver til to nye arter. Så derfor ser træer som regel ud på den her måde, hvor vi har to grene ud fra hvert internt punkt. En gang imellem, så har vi, når vi kigger på phylogenetiske træer, det der hedder en polytomi, som her betyder mere end to grene, der går ud fra et internt punkt. Og som regel, så er det ikke fordi, at det er sådan, virkeligheden ser ud. Som regel er det bare, fordi vi ikke har haft data nok til at kunne opløse den præcise rækkefølge. Hvis vi kun har et kort stykke DNA, eller hvis artsdannelserne er sket meget hurtigt efter hinanden, så kan det godt være, at vi ikke har data nok til at kunne sige, at først splittede den her ud, og så splittede den her ud. Og så vil vi rent pragmatisk i træet have det som en polytomi. Der er nogle tilfælde, hvor sådan en polytomi er biologisk, altså hvor man simpelthen har en hel masse arter, der bliver dannet samtidig. Det vil som regel være, hvis man har en population, der flytter ind i et eller andet helt udnyttet område med en masse forskellige udnyttede nicher. For eksempel en gruppe leguaner, der ankommer på en øde ø, hvor de ikke har nogen konkurrenter. Eller fugle, der ankommer på en øde ø, hvor de ikke har nogen konkurrenter. Som Galapagos er et godt eksempel, hvor de så hurtigt opfylder en række forskellige roller. Nogen går på jorden og tager orme, nogen tager insekter ud af barken, nogen spiser bær. Og over en relativt kort stykke tid, geologisk set, så kan vi få mange nye arter dannet fra en oprindelig art, mere eller mindre samtidig. Og det vil så være
vise sig som sådan en polytomi også. Men som regel er det altså bare, fordi vi ikke har data nok til at kunne se, hvordan det rigtigt skete. Hvad med de invasive arter? Kunne man ikke forestille sig det også? Invasive arter, ja. De også kunne splitte sig ud sådan. Til nye roller, altså. De fleste, jo, man kan sige, de fleste invasive arter, det er jo arter, der kommer fra et andet sted og bliver flyttet med moderne transportmidler, med fly eller skib eller mennesker over til et sted, hvor de ikke rigtig har nogen gode konkurrenter. Men altså, nu er det jo så relativt nyt fænomen, så vi har ikke rigtig set nogen eksempler på artsdannelsen for det før. Spørgsmålet er også, om det egentlig er et godt grobund for at danne nye arter, for i virkeligheden er der jo masser af organismer på stedet, som opfylder alle de andre nicher. Så det, de gør, er i virkeligheden, at de går ind og opfylder en niche rigtig godt. Så på den måde er jeg ikke sikker på, at forudsætningen er der for artsdannelse. Det er bedre, hvis man kommer til et helt jomfrueligt sted, hvor man ikke har nogen konkurrenter overhovedet. Så kan man hurtigere ligesom sprede sig ud. Og i øvrigt, mange invasive arter, de er faktisk de er sådan generalister på den måde, at de faktisk i forvejen kan leve i mange forskellige slags områder. Nej, det er det. Men egentlig har jeg aldrig tænkt over det på den måde før. Det kan godt være, at jeg lige vil give den en tanke. Okay. En anden begreb, vi lige skal have på plads, det er monofyletiske grupper. Der findes en helt forfærdelig terminologi inden for den del af fylogenien, som hedder kladistik, som jeg ikke vil trætte jer med, men lige det her ord, det kommer man ikke udenom. Monofyletisk betyder en gruppe af beslægtede organismer, som inkluderer alt afkom fra deres fælles forfar. Okay? Så de har en fælles forfar, og så med i den monofyletiske gruppe her, tager vi alle dens nulevende afkom. Og sådan en slags gruppe er interessant, fordi at en monofyletisk gruppe, de træk, som de har til fælles, det vil være de træk, de har arvet fra deres forfar. Hvis deres forfar var en fugl, så vil alle medlemmerne i en monofyletisk gruppe have fjer og næb, for eksempel. Hvis forfaren her var et pattedyr, så vil alle de her have pels og mælkekirtler osv. En ikke-monofyletisk gruppe, den er typisk ikke specielt interessant, hvis man forsøger at gruppere sådan to her, fordi man synes, de er ens, men ikke medtager alle de andre medlemmer, så det er sjældent, at det har den store interesse. Det er dem her, som er interessante som regel, når vi snakker om træer. Vi støder på ordet måske nogle gange. Rent grafisk er der en ting, man også skal holde øje med sådan nogle træer her, fordi man kan godt lade sig snyde af den grafiske repræsentation af et træ. Husk på, at det vigtige i sådan et træ her, det er forgreningsmønstret. Hvor rent fysisk på siden de her navne står, det betyder ikke så meget. Så hvis man kigger på det første træ her for eksempel, så har vi altså et træ, hvor D er tæt beslægtet med C. Tæt beslægtet betyder, at vi skal kun gå en generation tilbage for at finde fælles forfra. Det er ligesom søskende. Den er lidt fjernere beslægtet med B. Der skal vi to generationer, om man så må sige, to arts split tilbage, før vi finder den. Og den er endnu fjernere beslægtet med A. Der skal vi tre led tilbage. Det træ, som er vist herovre på venstre side, det er faktisk det samme som det træ, der er her. Vi har bare taget hele træet og roteret det omkring den nederste gren. Vi har spejlet den. Svup. Og vi kan se, at vi har jo stadig det samme forgreningsmønster. D er tæt på C, lidt fjernere fra B, endnu fjernere fra A. Det er formentlig ikke så kompliceret at se. Men det, der bliver lidt mere kompliceret, det er, at vi kan gøre det samme inden i træet. Vi kan også dreje rundt om denne her gren. Man kan tænke på sådan et fylogenetisk træ som en mobile i virkeligheden, sådan en, som man hænger over sin børns seng, og så drejer alle tingene rundt uafhængig af hinanden. Ikke? Så vi kan dreje hele den her subtræ, så vi nu har B kommer derover og D kommer derover. Så får vi det træ her. Men det er jo stadig samme forgreningsmønster. D er tæt på C. Det er lidt længere væk fra B, og endnu længere væk fra A, hvis vi tæller i generationer tilbage. Men umiddelbart, hvis man så det her træ, kan det godt være, at man ikke vil observere, at det var det samme som det der. Her tænker man, at A og D de er lige ved siden af hinanden. Her tænker man, hvor A og D er langt fra hinanden. Men i virkeligheden er det fuldstændig det samme mønster, vi ser. Så det kan jeg godt snyde en gang med. Okay. Computerfiler. Jeg vil lige knytte en bemærkning til, hvordan vi viser træer i computerfiler. Fordi en ting er det grafiske billede, som vi er vant til at se på her, og som vi også kommer til at se i øvelsen osv. Det andet det er, hvordan repræsenterer vi det rent faktisk i en computerfil nemmest muligt. Fordi billeder er lidt uhåndterbare. De er svære at parse, som det hedder, for en computer. Det er svært at give en computer et billede og sige, sådan her er træet. Det kan godt være bøvlet.
Så i stedet for findes der en måde at repræsentere træstrukturer kun med tekst, så vi igen kan bruge Notepad eller jeres yndlings teksteditor til at angive træstrukturer. Og den metode er baseret på, at man har par af matchende parenteser, og inde i de matchende parenteser har man nogle komma-separerede lister. Og jeg kommer til at gennemgå præcis, hvordan det format fungerer. Formatet hedder Newick, som jeg lige kan slynge ud her, at det skyldes, at dem, der fandt på formatet, de sad på den her restaurant Newicks, da de fandt på det. Ikke super relevant, men hvis I nu undrer jer over, hvor navnet kommer fra. Det er jo ikke en herre Newick, for eksempel. Men formatet, som vi bruger det her, er bygget op på den måde, at blade i træet, altså de nulevende arter, dem viser vi simpelthen bare ved deres navn, A, B, C og D her. Interne knudepunkter, dem viser vi som et par af matchende parenteser. Afkommet fra en given intern knude bliver angivet som en komma-separeret liste imellem de to parenteser. Og lad os lige kigge på det, så vi ved, hvad det er, vi snakker om. Hvis vi nu starter med træet herover og starter fra en ende af. Starter nede fra bunden, der har vi roden, det er en intern knude. Intern knude viser vi som et par af matchende parenteser her. Den her intern knude har to afkom. Der går to grene ud fra den. Det vil sige, at vi laver en komma-separeret liste, og så har vi afkom 1 her og afkom 2 her. Afkom 1, det er jo i sig selv en intern knude, så den viser vi igen som et sæt af matchende parenteser. Afkom 2, på samme måde, det er også en intern knude, så den viser vi på den anden side af kommaet som et par af matchende parenteser. Afkom 1 herover, den har selv to børn, nemlig de to blade A og B, så inden i denne her interne knude skriver vi nu en komma-separeret liste, A, B, det er dens to børn. På samme måde med den anden interne knude derover, den har også to børn, i det her tilfælde bladene C og D. Så vi skriver dens børn inden i den komma-separeret liste C, D. På den her måde kan vi faktisk angive en træstruktur udelukkende med navne, parenteser og kommaer. Det er helt entydigt, hvordan man mapper sådan en streng af bogstaver og symboler til et træ, og det gør, at det er meget nemmere for computeren at arbejde med. Og I kommer selv til at se den her slags filer senere i dag. I princippet kan man også selv gå ind og rette i sådan en fil, hvis man vil ændre navnene på det, der står i ens træ og den slags ting. Så det igen, der er ikke noget magisk ved det filformat, det er bare tekst, som er lige til at gå til. Okay. En anden ting, som det er vigtigt at have styr på, når man snakker om evolutionære træer, det er, at vi rent grafisk viser dem på to forskellige måder. Tit og ofte, så det vi ser, det er det, der hedder rodede træer. Rootede træer. De har en rod. Og et rooted træ, det er et træ, hvor der er en retning, en tidsakse, og der er steder i træet, som er ældre, og steder i træet, som er nyere. Og i det her tilfælde, der kører tidsaksen vandret. Det er det ældste sted i træet. Det er roden. Det her, det er nutiden, de nulevende arter. Og jo længere vi bevæger os tilbage her, jo længere tilbage i tiden går vi. Så den her forfar, det er nyere end den her forfar, osv. Det er sådan, vi normalt tænker på træer, fordi det er jo trods alt sådan, evolutionen foregår. Der har været en progression hen over tiden. Men problemet er bare, at mange af de metoder, som man bruger til at lave træer, de ikke i sig selv kan finde ud af, hvor roden er. Så hvis man giver mange af de metoder at sætte sekvenser og beder den om at lave træ, så får man i stedet for sådan et miskmask herud. Det er et ikke-rooted træ. Det er fuldstændig det samme som det andet. I er nok ikke vant til at se på det, og derfor virker det lidt forvirrende. Men i princippet er det bare et træ. Vi aner bare ikke, hvor roden er. Det kan være, at roden er her. Så kunne vi hive det her ned, og så vil det se ud som et almindeligt træ. Men det kan også være, at roden er her, eller her, eller her. Tit og ofte i de datasæt, vi arbejder med, der er der ikke noget i selve data, som fortæller os, hvor roden er. Ofte vil roden ligge nogenlunde i midten, men det er jo vel og mærke kun, hvis mutationerne er opstået med samme hastighed ud i alle retninger, og det er langt fra altid det tilfælde. Derfor bruger man næsten altid ekstern information til at placere roden. Først laver man et unrooted træ, og så har man et eller andet ekstern information, som man bruger til at placere roden, og det vil vi vende tilbage til i øvelsen. Man bruger noget, der hedder en outgroup, som I vil se, hvordan fungerer det.
Godt. Hvordan laver man så fylogenetiske træer? Jo, hvis man går tilbage i tiden igen og tænker over, hvordan man startede med at tænke over de problemer her, så det første, man gjorde, det var, at man simpelthen bare kiggede på, hvad man havde af fossile beviser. Så man gravede ned i jorden, fandt nogle fossile knogler, i det her tilfælde heste og hesteforfædre, og så kunne man direkte sige, okay, for i Eocen, der så hesten sådan her ud, der havde den alle sine tæer, og så op gennem tiden, så udviklede den sig, og der kom færre og færre tæer, til sidst gik den bare på en tå der. Og der har været nogle sidegrene, som er uddøde osv. Så man rekonstruerede træet simpelthen ved at gå tilbage og finde rester langs med hele vejen der. Men det er selvfølgelig rimelig arbejdskrævende, og der er også det problem, at fordi der er så lav sandsynlighed for, at man nogensinde får dannet et fossil, så vil der være knudepunkter her, hvor man ikke har informationen. Der vil være nogle ting, man hopper over, man får den og den osv., men man mangler måske nogle sidegrene, som man ikke umiddelbart har fossile beviser for. Heldigvis så kan man også lave træer udelukkende ved at kigge på nulevende arter. Og princippet, der findes mange forskellige metoder til at lave fylogenetiske træer med, men i virkeligheden er de alle sammen baseret på det samme idé, det samme grundlæggende koncept. Og ideen er ganske simpelt, at man kigger på nulevende arter, kigger på de karaktertræk, de har, og jo flere karaktertræk, de har til fælles, jo tættere beslægtede er de formentlig. Der er en masse detaljer der, som man er nødt til at få højt for, men i grundlæggende er det faktisk sådan, man konstruerer træer. For at illustrere det, så kan man lige kigge på træet her for eksempel. Hvis man kigger på de arter, der er her, så den slimål, som vi har ude til venstre her, den er anderledes fra alle de andre på en række punkter, men blandt andet så er det den eneste art her, som ikke har nogen kæbe. Alle de andre arter har en kæbe, noget knogleværk, som de bruger til at mase deres mad, så de får mere ud af det, de spiser. Hvis nu man går ud fra, at den her slimål aldrig har haft en kæbe, og at den ikke har tabt den eller noget, så den simpleste forklaring på den observation her, det er, at hvis vi går tilpas langt tilbage i tiden, så har der været en fælles forfar for alle de arter, vi kigger på her. Så på et eller andet tidspunkt har der været en population af dyr, som så er splittet op i det, der blev til slimålen, og det, der blev til de andre. Og den simple forklaring her, det må være, at slimålen splittede fra her, så splittede der en anden art fra her, og på et eller andet tidspunkt i dens udviklingshistorie, der udvikledes kæber. Alle dens afkom, de har nu også kæber. Okay? Det er en monofyletisk gruppe. Deres forfar havde en kæbe. Alle de arter her, de har arvet den, og det er derfor, de har kæber, og den her ikke har. Det var fordi, den splittede fra, før kæber blev opfundet, om jeg så må sige. Tilsvarende, hvis vi kigger på resten. Hvis vi kigger på de resterende her, så fisken her er den eneste, der ikke har lunger. Alle de andre har lunger. Igen er den simpleste forklaring, at populationen splittede op. En stribe ud til fisk. En anden stribe op her. Lunger blev udviklet. Alt afkom herfra. Det her er nu lunger. Så bemærk, alle dem her, den er allerede kæber, nu får den også lunger. Så alle dem her op, de har både kæber og lunger. Okay? Vi kan fortsætte. Salamanderen har ikke negle. Det har alle de andre her. Simplest forklaring igen, den er splittet fra. Negleklør er blevet opfundet. Alt afkom herfra har det. Og hvis vi fortsætter op, så til sidst heroppe, der har vi pels og mælkekirtler, som blev opfundet, og som er fælles fra pattedyrene, mens de resterende dyr ikke har det. Så princippet her er sådan set ret simpelt. Grupper dyr afhængig af, hvilke karaktertræk de deler eller ikke deler. Gå ud fra, at når en gruppe dyr deler et karaktertræk, så er det nok, fordi de har arvet det fra deres forfar. På den måde kan man faktisk deducere sig frem til, hvordan det underliggende evolutionære træ ser ud. Det er princippet i al trækonstruktion her. Ja, det er rigtigt. Halen, den er, altså faktisk har chimpansen her jo også hale. Faktisk alle dem her, de har sådan set haler. Så det er nok blevet opfundet et eller andet sted her også. Man kan sige, det skelner ikke. Det giver os ikke mere information her. Og man skal heller ikke være bleg for, at en gang imellem, så kan det, man tror er det samme karaktertræk i forskellige dyr, kan godt være en forskellig ting. For eksempel vinger, det har vi i fugle, men vi har det også i flagermus, og vi har det også i pterodaktyler. Så på den måde kunne man måske gruppere flagermus, fugle og pterodaktyler i en gruppe, men det viser ikke at holde. Og det er simpelthen fordi vinger har udviklet sig uafhængigt flere gange. Så på den måde, bare det, at man har noget, der ligner det samme karaktertræk, er ikke nødvendigvis. Og hvis man går ind i detaljer, så kan man for eksempel se, at fugle
deres vinger, de hænger fast på, mener jeg, finger nummer 2 her, mens flagermuses er spændt ud af 3, 4, 5. Jeg kan ikke huske det, og pterodaktyler igen bruger en eller anden finger. Så de vinger, man har i de tre grupper af dyr, det er tre forskellige slags vinger, der er opstået uafhængigt. Men princippet er, at man finder træk, som man har grund til at tro på, er homologt, ting, den samme ting i forskellige dyr, og så grupperer vi dem på basis af det. De data, som vi bruger nu om dage, og specielt selvfølgelig i vores område her, det er hovedsageligt sekvensdata. Vi bruger ikke så meget morfologiske data mere. Blandt andet fordi, at ja, på en eller anden måde er, kan man sige, selve arvematerialet, og ligesom, der går vi direkte til det, det drejer sig om. Vi sammenligner dem direkte på deres arvemateriale for at se, hvor beslægtede de er. Specielt DNA-sekvenser er relevante, proteinsekvenser også i et vist omfang, men nu om dagen, proteinsekvenser er som regel bare afledt af en DNA-sekvens. Det er meget billigt at lave DNA-sekvenser, som jeg nævnte til at starte med, det er relativt dyrt direkte at sekventere proteiner. Der findes også andre slags molekylære data, man kan bruge, for eksempel hvor godt to stykker DNA fra forskellige arter kan hybridisere, eller hvor godt antistoffer binder til forskellige proteiner fra forskellige arter. Men alt det her, det er ved at miste betydning, fordi DNA-sekventering er så billigt som det er. Jeg skulle måske lige nævne, at inden for DNA-sekventering, dels har vi det DNA, som findes i kernen på cellerne, men specielt i eukaryote celler har vi faktisk også DNA to andre steder, nemlig i mitokondrierne og i kloroplasterne i planter. Både mitokondrier og kloroplaster er jo i virkeligheden oprindeligt bakterieagtige, eller bakterier, som er blevet optaget i eukaryote celler og fortsætter med at leve i en slags endocellulær symbiose med den eukaryote celle. Så de har faktisk deres eget genom, deres eget ribosom osv., og har en række gener, som de udskriver sig selv. Så mitokondrielt DNA og kloroplast-DNA kan man også bruge til at sammenligne arter. En lille note om forskellen på morfologiske data og molekylære data. En gang imellem, som eksemplet med vinger, der må jeg nævnt før, måske også tyder på, så kan man godt lade sig vildlede af morfologiske data. To ting kan ligne hinanden på en måde, som man tror, at de er tæt beslægtet. Og det er et eksempel, hvor vi har for eksempel en grib fra Afrika her og en kondor fra Andes. Og umiddelbart må man sige, at de ligner hinanden ret meget. De har de her skallede hoveder og den krogede hals og det karakteristisk formede næb og de her kæmpestore vinger, som er skubbet lidt op. De er i stand til at flyve meget, meget højt. De har en stærk lugtesans, og de lever døde dyr begge to. Så på basis af det, så troede man oprindeligt, at de to arter her var ret tæt beslægtede. Der var en eller anden form, en gruppe af gribbeagtige dyr. Men da vi begyndte at få DNA-sekvenser på arterne, så kunne vi i stedet for se, at gribbe, de var rent faktisk tættere beslægtet med rovfugle, som høge og ørne osv., mens kondorerne her, de var tættere beslægtet med storke. Stadigvæk ikke super langt væk fra hinanden i det evolutionære træ, men de var i hvert fald ikke hinandens tætteste slægtninge. Og grunden til, at de ser sådan ud, det er formentlig, eller det vi er ret sikre på grund af det, vi kalder konvergent evolution. De har samme livsstil, og derfor er de under samme selektiv pres for, hvordan de ender med at se ud. De lever begge to af døde dyr. Når man lever af døde dyr, så er det praktisk, at man kan flyve højt og spotte dem langt væk, lugte dem eventuelt. Det er smart, at man har et næb, som er godt til at rive maven op osv. Og det er også ret så væsentligt, det er vigtigt, at man har et skaldet hoved, når man stikker det ind i det her kriblende, forrødnede dyr, der ligger på jorden, så man ikke har alt muligt snask siddende i fjerne bagefter. Så på grund af de samme selektive pres, så ender dyrene altså med at se ud på lidt samme måde, og det kan snyde lidt med de molekylære, eller slår med de morfologiske data, men med de molekylære data kan man få det opklaret. En anden væsentlig sted, hvor molekylære data er relevante, det er, når man kigger på enkeltcellede organismer. Enkeltcellede organismer som bakterier og gær og hvad har vi, der er der jo ikke super mange morfologiske data, man kan kigge på. Man kan godt nok se på dem i mikroskop, og nogle af dem er måske aflange, og nogle af dem er mere runde, men man løber hurtigt tør for ting, man kan skelne dem på. Og der er det i stedet for en fordel, at man kan kigge på deres DNA, direkte kigge på hele deres genom, når vi skal lave træ over dem. Og rent faktisk så er langt det meste af, hvis man tæller i arter, så er langt det meste af livet på jorden jo faktisk enkeltcellet. Ikke? Alle bakterier er enkeltcellet, alle arkebakterier hernede er enkeltcellet. Og selv blandt eukaryoterne, så er det faktisk kun op i det ene hjørne her, at vi har de flercellede dyr. Ikke? Vi har dyr som os, svampe, planter
og nogle alger, og så herfra resten af det, det er faktisk det enkeltcellede. Så langt det meste af livet på planeten, det der er vi nødt til at bruge molekylære data for at kunne kigge på deres evolutionshistorie. Det er fint. Men hvordan er det så, vi gør rent konkret, når vi skal lave fylogenetiske træer ud fra for eksempel DNA-data? Og som jeg nævnte, så findes der en hel række metoder. Jeg vil bare gennemgå en relativt simpel metode, som alligevel er en, der bliver benyttet i vid udstrækning i den videnskabelige litteratur, når man er interesseret i at kigge på evolutionære træer. Og det er den gruppe af metoder, der hedder afstandsmatrixmetoder. Og ideen er ganske simpel. Ideen er, at man starter med et multiple alignment. Har nogle sekvenser, det er samme sekvens for en række forskellige arter, så man laver et multiple alignment af. Ud fra det multiple alignment laver man så en tabel, som giver alle de parvise afstande. Og i det her tilfælde, så kan vi se, at gorilla og menneske for eksempel, de har 4 forskelle. Menneske og chimpanse har 2 forskelle, og gorilla og chimpanse, hvis man kigger efter, viser sig, har også 4 forskelle. Så vi tager vores multiple alignment, så ud fra det finder vi de parvise afstande, og så glemmer vi faktisk alt om det multiple alignment igen. Målet er nu at lave et evolutionært træ, altså sådan en struktur her, med nogle grenlængder, hvor grenlængderne betyder, hvor mange mutationer er der sket på denne her gren. Og så skal vi lave træet på sådan en måde, så afstandene målt langs med træet, afstandene målt i mutationer, passer med de afstande, vi har oppe i tabellen her. Okay? I det her tilfælde, der går det relativt simpelt. Hvis vi laver det træ hernede, så passer det. Vi kan se fra chimpanse til et menneske, der er der en mutation plus en mutation, det er 2. Det er lige, hvad vi har. Fra chimpanse til gorilla er der 1 plus 1 plus 2, det er 4. Passer også fra menneske til gorilla, 1 plus 1 plus 2, det er også 4. Så i det her tilfælde har vi lavet et fylogenetisk træ, hvor afstandene målt langs med træet svarer til dem, vi direkte kan se, når vi sammenligner sekvenserne. Og det er målet med afstandsbaserede metoder. Sådan formuleret lidt mere stringent måske. Vi har en afstandsmatrix. For hvert par sekvenser har vi en observeret afstand. Målet er at lave et træ med nogle grenlængder, og det skal vi gøre på en måde, så den observerede afstand mellem sekvenserne kommer så tæt som muligt på afstanden målt langs med grenene. Den kalder vi også for den patristiske afstand. Så observeret afstand skal så tæt som muligt på træafstanden. Og hver træafstand er vel at mærke summen af en række grenlængder. Så for det her specifikke træ, der er afstanden fra sekvens 1 til 2, det vil altså være A plus B plus C. Og afstanden fra 1 til 3 vil være A plus D, og så videre. Og det vi skal finde, det er altså de enkelte grenlængder her, A, B, C, D og E, sådan så det her går op i en højere enhed. Det er et lille matematikproblem faktisk. Nu lagde I måske mærke til, at jeg sagde så tæt på som muligt. Altså det eksempel, jeg viste før, der lykkedes det at lave træ, så det passede perfekt med, at den observerede afstand og træafstanden var den samme. Af årsager, som jeg vender tilbage til, så er det ikke altid muligt. Og vi er derfor i stedet for interesseret i at komme så tæt på som muligt. Men hvad mener jeg nu med så tæt på som muligt? Jo, jeg mener det der. Og det er måske værre, end det ser ud til. Eller nej, slutterhold. Det ser værre ud, end det er. Det er ikke særlig slemt, okay? Det her, det er en kvantitering af, hvor tæt vores træ er på vores afstandstabel. Okay? Ideen er, at for hver par af arter, for hver 2 arter, der tager vi den observerede afstand, fra den trækker vi træafstanden, så opløfter vi det til hjernen. Det gør vi for alle arterne, og lægger de kvadrerede forskelle, som de hedder, sammen. I den bedste af alverdener, så er den observerede afstand og afstanden målt langs med træet identiske, det vil sige, at det her bliver 0, 0 i anden er 0, 0 plus 0 plus 0 bliver 0. Så hvis vi får det perfekte træ, så er vores mål der 0. Det, der er målet, det er at finde nogle grenlængder, så det Q her bliver så lille som muligt. 0 er muligt, men ellers bare så lille som muligt. Og det er et klassisk optimeringsproblem. Vi forsøger at finde nogle grene, sådan, nogle grenlængder, sådan, så det her bliver minimeret. Og rent faktisk viser det sig, at det kan jeg illustrere for dem, der skulle være interesseret, at man kan gå ind og så sætte et antal ligninger op med et antal ubekendte, i det her tilfælde 5 ligninger med 5 ubekendte, hvor vi skal løse dem for at finde den mindst mulige forskel der. Så for et givet træ,
Og en given afstandsmatrix kan vi simpelthen løse nogle ligninger og sige, okay, det er de bedste grenlængder for det her træ. Det er meget det samme som at finde en regressionslinje ud fra nogle datapunkter. Det er også et least squares problem. Vi forsøger at minimere den kvadrerede forskel. Det er fuldstændig det samme faktisk som at løse en lineær regression. Ja. Altså det, for at vi også kan opstille de der linjer, så skal du have et træ til at starte med. Ja, det er knyttet til et bestemt træ, det her. For et givet træ kan vi opsætte nogle ligninger. Hvis du nu ikke har noget træ, hvis du bare kun har Jeg er glad for, at du stiller mig det spørgsmål, fordi det fører mig nemlig videre til mit næste slide her. Ideen er, at for et givet datasæt, der er vi faktisk nødt til at kigge på alle de mulige træer for det datasæt. Okay, og hvad betyder det? Alle de mulige træer, hvis vi nu har fire arter for eksempel, okay? A, B, C og D. Hvor mange mulige træer er der så? Og der skal vi gøre 1, 2, 3 og 4. Okay? Det er det et træ. Et er sammen med to. Det er det et andet træ. Et er sammen med tre. Og jeg løber tør på plads. Har et tredje træ. Et er sammen med fire. Det her, det er de tre mulige trætopologier, de tre mulige forgreningsmønstre for fire arter. Husk på, det er lige meget om der står tre her og fire der, eller omvendt. Det er stadig det samme træ. I kan prøve, lige så tosset I vil, det er ikke muligt at lave mere end tre træer for fire arter. Så hvis vi nu har fire arter, så vil ideen her være, at vi for hvert af de tre mulige træer der, gik ind, opstillede de her ligninger og fandt de bedste grenlængder. Okay? For hvert sæt af grenlængder har vi et mål for, hvor tæt vi er på, det her Q-mål, summen af de kvadrerede forskelle. Når vi har gjort det for alle tre træer, så sammenligner vi det bedste træ, det er den, som har den mindste sum af kvadrerede forskelle. Okay? Meget simpel algoritme. Vi er nødt til at kigge på alle træerne. For hvert træ kan vi løse nogle ligninger og finde de bedste grenlængder. Men igen, så kommer kombinatorikken desværre og slår os ihjel på det. Problemet er, at antallet af mulige træer stiger eksplosivt med antallet af arter. Så for fire arter, som jeg sagde, så er der tre mulige træer. For fem arter, der er der 15 mulige træer. Og det kan man måske tænke sig frem til, hvis vi overvejer, hvis vi nu på de her træer skulle indsætte en femte art, så kan vi jo på hvert træ her, det kunne vi, på det første træ her, kunne vi indsætte den femte art her, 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 her eller her. På hver af de fem grene vil vi kunne indsætte den femte art. Det vil sige, at der er fem mulige afledt ud fra den her. Der er fem mulige herfra, fem mulige herfra. 5 plus 5 plus 5, det bliver 15. Sådan kunne vi fortsætte. Bottom line. Antallet af mulige træer stiger meget hurtigt. For 10 arter, der er vi over 1 million, og for 13 arter, der er vi oppe på 13 milliarder træer. Der er en underliggende formel her, som jeg ikke vil gå i detaljer med, men hvis nogen er interesseret i, hvorfor den ser sådan ud, det sådan set kan forklares ud fra det eksempel, jeg lige gav med, hvor man sætter den næste art på. Det stiger meget, meget hurtigt, og det gør, at vi rent faktisk ikke er i stand til og gennemsøge alle mulige arter. Vi kan måske gøre det op til ca. 13-14 arter med de computere, vi har i dag. Men bemærk, at selvom computere stiger i hastighed, fordobles i hastighed hver 18. måned, så er der altså et stykke herfra og hertil. Okay? Det er mange fordoblinger, og når vi er nået herop, så er der rigtig mange fordoblinger til det næste træ. Så vi kan vente 100 år, og vi når stadigvæk ikke op på, at vi kan lave 15 arter, tror jeg. Skulle det være kvantecomputing, men lad os nu se. Så derfor er vi igen nødt til at bruge heuristiske metoder. Vi kan ikke være garanteret, at vi kan finde det bedst mulige træ for realistisk interessante datasæt. Typisk vil vi gerne lave træer for mere end 13 arter. Hvad gør man så? Her bruger vi noget, som hedder hill climbing, som er en optimeringsmetode, man faktisk bruger til rigtig mange forskellige matematiske problemer. Ideen er rimelig simpel. Ideen er, at vi starter med at lave et eller andet tilfældigt starttræ. Okay? For det starttræ finder vi grenlængderne og finder ud af, hvad summen af de kvadrerede forskelle er. Så har vi et mål for, hvor godt vores starttræ er. Ud fra vores starttræ kigger vi nu på, hvad vi kalder nabotræerne. Nabotræerne vil sige, at hvis vi tager det oprindelige træ, så flytter vi en gren herned og flytter en anden gren herned og bytter lidt rundt, sådan så vi ud omkring vores starttræ har en række nabotræer, der er relateret, der er tæt på det oprindelige træ, men alligevel er lidt forskellige. For hver af de nabotræer kan vi nu igen
finde grenlængderne og udregne summen af kvadreret forskelle. Hvis nogen af nabotræerne er bedre end starttræet, så vælger vi det som det nye centrale træ. Og så fortsætter vi. Okay? Starter med et træ, finder dens naboer. Rups, der var en nabo her, der var bedre. Kravler vi lige et skridt op ad bakken. Kigger på dens naboer. Der var et her, der var bedre. Kravler op ad bakken. Og sådan fortsætter vi, indtil vi er nået til et træ, som er bedre end alle sine naboer. Så vi kravlet op på toppen af en bakke. Vi har, om ikke andet, i hvert fald et lokalt maksimum. Vi har startet med et dårligt træ, og så har vi gjort det bedre og bedre og bedre, indtil vi har fundet et, som vi ikke kan forbedre. Det er det bedst mulige træ, vi lige umiddelbart kan finde. Det er ikke sikkert, det er et globalt maksimum. Der kan være, der er en højere bakketop længere henne, men hvis vi starter, lad os sige, 10 forskellige steder, og hver gang ender på det samme træ, så har vi en vis evidens for, at det nok er okay. Den her heuristiske metode, den er meget hurtigere end den anden. Der kan vi måske et antal timer eller dage i hvert fald, som regel finde et hæderligt træ. I får lov til at bruge de metoder her lige om lidt i øvelsen. Sidste ting, det er, hvorfor er det, at vi ikke bare kan finde den perfekte løsning hver gang? Hvorfor? Fordi vi må ud fra, eller det er vi ret sikre på, at de har jo udviklet sig på tre de sekvenser. Altså, hvis vi nu kendte mutationshistorien, så burde vi jo bare kunne sætte de rigtige tal ind, og så burde det passe. Grunden til, at det ikke altid passer perfekt, det er, at, som vi også diskuterede efter dag 1, at nogle gange kan et givet sted et molekyl jo mutere mere end en gang. Det vil sige, at der sker mutationer, vi aldrig kommer til at se. Hvis nu vi starter med den her DNA-sekvens, plads nummer 1 muterer til et C, 5 millioner år senere muterer den til et G, der er nogle pladser her, der ikke muterer, G her muterer til et T, så muterer det senere tilbage til et G igen, og C her muterer til et A. Hvis vi direkte sammenligner de to sekvenser her, så er der to forskelle, men i realiteten er der jo sket 5 mutationer. Fordi samme position kan mutere mere end en gang, men vi kun kan se en forskel, og en gang imellem kan de endda mutere tilbage, så vi ser nul forskel, så vil vi altid undervurdere den reelle afstand. Vi vil altid observere færre mutationer, end der rent faktisk er sket. Jo. Og problemet bliver værre, jo længere væk fra hinanden sekvenserne er, fordi så er der større chance, at man har ramt samme plads flere gange. Der findes metoder, hvor man ud fra den observerede afstand og ved at lave nogle antagelser om, hvordan sekvenserne udvikler sig, kan estimere den rigtige afstand. Man kan skrive nogle formler op der. Og det vil jeg ikke gå i detaljer med, men det er sådan set et helt felt for sig, som blandt andet er noget, det jeg arbejder med. Jeg har et kursus i det, hvis I er interesseret. Men altså, det er forklaringen på, hvorfor at afstandsmatrisen og afstandene mod langs med træet ikke altid passer perfekt, og hvorfor vi overhovedet er nødt til at gå ud af hele det her med at lede efter den, der har den mindst mulige sum af kvadreret forskel. Hvis, er der nogen spørgsmål til det her? Ja. Det er sikkert et skørt spørgsmål, men hvad nu hvis livet er opstået to steder på en gang? Ja. Afhængig af hinanden, og så de kommer til at ligne, og så kommer man til at tage ja, så spørgsmålet er, altså, hvis nu det ikke er sådan, så der er en fælles forfader, der splitter ud, men måske to eller fem eller et eller andet fælles forfædre, så man havde i virkeligheden havde 3, 4, 5 forskellige separate træer. Og det, rent faktisk Darwin nævner det også i Arternes oprindelse, så kommer han med den idé, at det kunne være tilfældet. Jeg vil sige, at al den evidens, vi har, det er, at alt liv har en fælles forfra, og det kan man se på de store mængder af ting, som alt liv har til fælles. Blandt andet den genetiske kode, blandt andet grundlæggende metabolisme, som glukosenedbrydelse, grundlæggende proteiner, som ribosomet, og grundlæggende mekanismer, som DNA-replikation. Altså, vi kan tage en DNA-replikationsenzym fra en bakterie, og vi kan genkende, at det er det samme i et menneske. Det er meget usandsynligt, at de skulle have fundet samme løsning på alle deres proteiner, hvis de ikke var startet det samme sted. Og det er meget usandsynligt, at de skulle være endt op med den samme genetiske kode, hvis ikke det var det samme sted. Det er meget sandsynligt, at der oprindeligt, tilbage i ursuppen, har der sikkert været en masse tilfældige forskellige starter, men meget hurtigt har en af dem overtaget, og de andre er blevet udryddet. Altså i virkeligheden kunne man, den genetiske kode, vi har, der kunne være mange mulige andre genetiske koder. Det er i et vist omfang, som Crick har kaldt det, en frozen accident. Men bare det, at vi har den samme i alle de arter, det tyder på, at det alt sammen stammer tilbage til den ene heldige forfar i ursuppen, som havde den, og som så har udkonkurreret de andre. Men som sagt, altså, alle de data, vi har, tyder på, at det går tilbage til en fælles start.
kunne være interessant nok, hvis det ikke var sådan. Så havde vi nogle andre problemer. Ja. Anne, du snakker om det der med tilbagemutationen der. Ja. Hvor den der mutationsrate, der ligger i sådan er den konstant i forhold til forskellige organismer? Altså, du ser for eksempel ikke kodet i DNA. Ja, nej, altså der er to ting, man skal adskille der. Det ene, det er mutationsraten, hvor hurtigt opstår fejl, og det andet, det er selektionen. Okay? Og det tredje, det er faktisk fixeringen i populationen. Så den rate, med hvilken en sekvens muterer, den afhænger både af, hvor hurtigt der sker fejl. Okay? I HIV-virus for eksempel, der er en meget høj fejlrate. HIV, de har en ret dårlig replikationsenzym, som kører på deres RNA-genom, så hver gang, at HIV kopierer sig selv, HIV er kun 10.000 nukleotider langt, hver gang HIV kopierer sig selv, så opstår der mindst én fejl, okay, ud af de 10.000. Så derfor er der, at hele tiden kommer der nye HIV-viruser. Menneskegenomet, hver gang det bliver kopieret, menneskegenomet er cirka 10-9 nukleotider langt, så opstår der faktisk også typisk én fejl i hele det genom. Det er en meget lavere fejlrate. Så selve fejlraten siger noget om, hvor hurtigt sekvensen ændrer sig. Men det er kun en side af sagen, fordi den anden side af sagen, det er, hvorvidt den mutation så er skadelig eller god. Hvis du får en skadelig mutation, og det vil en vis procentdel af mutationen være, så bliver der selekteret imod den. Det vil sige, så forsvinder den hurtigt ud. Enten dør sædcellen, eller også får man færre børn, men i hvert fald over et stykke tid, så forsvinder den mutation ud af den genetiske pool. Så den endelige rate, vi ser, det der vi kalder substitutionsraten, den afhænger både af fejlraten og selektionen. Så afhænger den også faktisk af tilfældige populationsfænomener, som hvis man nu har en mutation, der ikke har en fitness-effekt, det der hedder en neutral mutation, så vil det være tilfældigt, om den ender med at forsvinde ud, eller om den ender med at blive, at alle i populationen får den. Så raten, vi ser, den er en funktion af alle de ting. Den vil være forskellig i forskellige organismer. HIV har en højere fejlrate end os. Den vil være forskellige proteiner. Nogle proteiner, der kan man lave flere fejl end i andre. Og den vil være forskellige populationsstørrelser. Hvis du har en lille population, som for eksempel på en øde ø, så kan du nemmere få tilfældige fejl ind. Hvis du har en stor population, så virker selektionen stærkere. Der er nogle populationsgenetiske ting der, som spiller ind også. Okay. Men så synes jeg, vi skal køre til øvelsen, som ligesom den anden er linket op på hjemmesiden. Det er igen en lille en. I har et sæt sekvenser, I skal aligne, lave et fylogenet træ, og det skulle være pappet rimeligt ud, hvordan I gør. Og så opsummerer jeg igen efter øvelsen, når I har gjort det. Lad os gennemgå, så vi ikke kommer for langt bagud i forhold til programmet her. Så lad os lige køre igennem, hvad hedder det, den øvelse her, som I har lavet nu. Skal vi se, om jeg kan få det her til at mirrore. Og der. Sådan. Okay, så det I gjorde i den øvelse her, det var, I tog en række sekvenser fra en række viruser. Dels en række HIV-1-viruser, en række HIV-2-viruser, og den, der hedder HTLV her, som er en virus, der er relateret til de andre. Så lavede et multiple alignment med jeres nye yndlings multiple alignment program MAFT, som vi jo så før, er det, der opfører sig mest fornuftigt på vores lille testsæt. Det resulterede i et multiple alignment, som I derefter smed ind i Treehugger. Treehugger tog alignmentet og brugte de metoder, som jeg nævnte i mit foredrag, til at lave et træ ud fra. Og det, som I fik ud af at lave det træ, så kan jeg finde det her på min desktop, follow alignment, der. Det, som I får ud af at lave det træ, det er en fil i det der parentesformat, som jeg også omtalte i min forelæsning. Det er jo blevet så stort her, så det er svært at se, hvad alt andet der foregår. Men i princippet er det helt det samme, som det I så før. Par af matchende parenteser svarer til interne knuder, og derimellem er der en komma-separeret liste af deres afkom osv., så det er, det giver træstrukturen. Der er lige en ekstra ting med, som jeg ikke viste før, og det er grenlængderne. Så efter en knude, så skriver man kolon, og så hvor lang den gren er. Og grenen her bliver jo målt i antal
substitutioner per position. Det vil sige afstand, antal mutationer, der er sket på den her gren, divideret med længden af proteinet. Det er det enheden for grenlængder her. Det her, træfil, den tekstfil, som I fik lavet på den måde, den kan I så visualisere inden fra programmet FigTree her. Som er i stand til at åbne sådan nogle filer og vise, hvordan de ser ud rent træmæssigt. Og det første, I så, da I hævde ind, det var måske det her lidt forvirrende billede. Og grunden til, det er lidt forvirrende, det er, at det er vores træ, men vi har stadigvæk ikke placeret roden. Okay? Det er i virkeligheden et unrooted træ. Det bliver bare vist, som om det er rooted, fordi det er nu engang af den default-indstilling, programmet har. I virkeligheden vil det være mere reelt at vise det med den her vinkel, hvor vi kan se, at det er et unrooted træ. Og her kan vi jo se, at der er en vis struktur i det. Vi har nogle HIV-1-sekvenser her, hvis vi går ind og kigger nærmere på. Der ligger siv fra chimpanse. Vi har nogle HIV-2-sekvenser her. Siv fra Sudimangabe, den er anden abe. Og så har vi HTLV, der stikker ud på sådan en lang iagotus der. Det, som vi nu skal, før vi rigtig kan fortolke træet, det er at placere roden det rigtige sted. Og den måde, vi gør det på her, som jeg sagde, der er ikke noget i selve datasættet, der fortæller os, hvor roden er. Fordi mutationsraterne kan være forskellige på de forskellige grene, så vi kan ikke garantere, at det ligger lige midten. Det kan sagtens ligge ude på en af de andre grene. Den måde, man derfor placerer roden på som regel i sådan nogle her datasæt, det er, at man inkluderer det, der hedder en outgroup. Og i det her tilfælde er vores outgroup på CLV. Og hvad er nu ideen i det? Ideen i at tage en outgroup med er, at vi bruger en eller anden form for ekstern information, som siger, at vi har en art, som vi ved, at de vil gået væk fra det, vi kalder in-groupen, før medlemmerne i in-groupen divergerede væk fra hinanden. Okay? Hvad er ideen nu i det? Okay, hvis man nu forestiller sig, at man skulle lave træ over pattedyr, så kunne man for eksempel tage en fugl, en kylling for eksempel med som outgroup. Vi er ret overbeviste om, vi er 100% sikre på, at fugle og pattedyr har en fælles forfar langt tilbage i tiden, men fugle er divergerede væk fra pattedyrgruppen, før de enkelte pattedyr divergerede væk fra hinanden. Okay? Der har været en fælles forfar for pattedyr, som så er blevet til mus og rotter og mennesker og aber osv. Og den udsplitning er sket efter, at fuglene divergerede ud fra. Det er bare en anden måde at sige, at vi ved, at roden må ligge mellem outgroupen og ingroupen. Så hvis ellers vi har valgt vores outgroup fornuftigt, så kan vi placere roden. Den må nemlig ligge mellem outgroupen og ingroupen. Og det er præcis det, vi gør her. Så nu vælger vi den gren her, som fører op til vores outgroup, den klikker vi lige på, så trykker vi på reroute heroppe i panelet, og ka-ching, så får vi det rootede træ. Outgroup, ingroup. Okay? Vi valgte grenen, og så trykkede vi på reroute. Reroute, den placerer roden på den gren, man har valgt. Og hvad er det så helt hurtigt, vi ser rent biologisk her? Jo, vi ser nogle HIV-1-sekvenser, siv chimpanse, nogle HIV-2-sekvenser, siv fra Sudimangabe. Da HIV oprindeligt begyndte, da man opdagede HIV-epidemien og begyndte at få sekvenser ind fra rundt omkring i verden, der kunne man hurtigt se, at der var ligesom to forskellige hovedtyper, HIV-1 og HIV-2. Der troede man jo, at HIV-1 og HIV-2, at den ene havde udviklet sig fra den anden. At de var hinandens nærmeste slægtninge. Men det, som det her træ viser, ganske simpelt stykke analyse, jeg lavede her, men det er biologisk ret interessant, det er, at HIV-1 det er faktisk tættere beslægtet på siv fra chimpanse, HIV-2 er tættere beslægtet på siv fra Sudimangabe. Og den simpleste forklaring på det er, at HIV-1-epidemien er opstået ved et artspring fra chimpanse til menneske, for eksempel ved, at et menneske er blevet bidt af en chimpanse. HIV-2 er opstået ved et uafhængigt artspring, ved siv fra Sudimangabe til menneske, et menneske, der er blevet bidt af en Sudimangabe-abe. Sudimangabe. Sootymangabe. Jeg tror ikke, der er ikke noget dansk navn for den. Det er sådan lidt Peter Pedal-agtig ting. Jeg har et billede af den inde på hjemmesiden. Er det en abe? Det er en abe, ja. Så det, som det her viser, det er sådan set noget ganske simpelt analysearbejde, men alligevel biologisk temmelig interessant. Og det er jo tit og ofte, har vi set, vi arbejder med en del af min gruppe også, det der hedder emergente sygdomme,
og zoonoser, sygdom, som springer fra dyr til mennesker. Og det er interessant nok, sker der tit det, at når sådan en sygdom skifter art, det sker også for influenza, for eksempel fugle- og svineinfluenza, det sker også for Ebola og mange andre viruser, SARS, at når virusen skifter fra sin oprindelige vært til sin nye vært, så er den meget værre. Den slår den nye vært ihjel, eller har en meget hård effekt. Og formentlig er der en eller anden evolutionært aspekt der, fordi i virkeligheden, en virus er jo ikke interesseret i at slå sin vært ihjel. Hvis en virus slår sin vært ihjel, så er det også slut med virusen, ikke? Og det, man kan sige, at et eller andet sted kan det være, at HIV-epidemien slutter med, at den slår sig alle sammen ihjel. Og så haha, så er det slut med HIV. Det er selvfølgelig begrænset nyttigt for os, kan man sige, hvis vi forsvinder undervejs. Men altså i det lange løb, det kan bedre betale sig ikke at ødelægge sin egen vært. Det ser man i mange sammenhæng. Man så det faktisk også, for eksempel i Australien, forsøgte man jo at klare kaninplan, der er kaniner over det hele, som er importeret af nogle af de her straffefanger. Der forsøgte man at klare kaninplan ved at udbrede en kaninvirus, som slog kaninerne ihjel. Og det, der skete, det var meget hurtigt, så muterede den her kaninvirus, så kaninerne ikke længere døde, men de bare blev en smule forkølet og hoppede snøftende rundt i outbacken og smittede hinanden. Fordi det er meget bedre, at kaninen lever og kan hoppe 200 km og smitte en anden en, end hvis den dør, efter den er gået 5 skridt. Så bliver sygdommen jo ikke udbredt. Så der er selektion for ikke at slå sin vært ihjel, for ikke at være alt for slem. Så måske er det her ting, der sker ved artsspring, der er et eller andet der. Der er en evolutionær balance, der ikke er blevet indstillet. De mekanismer, den bruger i den ene art, de viser sig at være slemme for den anden art og slå den ihjel, men på sigt vil det forhåbentligvis rette sig ind. Ja. Hvad nu, hvis man ikke har en outlier med? Altså, hvis man har siddet derude med datamanager, så kan man lige bruge den anden? Nej, man er nødt til at have en outgroup for at kunne placere råden. Ja. Så man er altid nødt til at tænke den fra starten af, når man laver sit alignment, at man har nogle arter, man er interesseret i at lave træ på, men ud over dem skal man også lige hive en outgroup med. Og der vil man gerne have en gruppe, hvor man er sikker på, at den er divergeret fra de andre, før de er divergeret fra hinanden, men stadigvæk så tæt på som muligt. Så det er sådan lidt en kunst engang, man må finde en, hvor man er sikker på det, men stadigvæk ikke kommer for langt væk. Fordi jo længere væk du kommer, jo mere usikkert bliver alignmentet, og så i princippet kan det være, at roden bliver placeret galt. Hvis der ikke er flere spørgsmål, er der flere spørgsmål til det? Så stopper vi her og kører videre i programmet, og så siger jeg tak for nu, fordi nu skal jeg nemlig ind og være censor på Københavns Universitet, så jeg ser jer ikke med i dag, men det har været en fornøjelse, og jeg håber, I får noget ud af det. Okay, så hej.